Her kan man læse en bog, og så skal den næste, sådan, og så går den væk. Eller sidde og snakke. Eller skal det bare det hele stå sammen? Nej, det skal være 2 forskellige. Faktisk overhovedet ikke falde væk. Oh my god, Kjeld. Kjeld er umuligt at dræbe. Shake that! Hvad laver du her? Det er lektier. Det skal løse. Har du ikke snart fået nok af? Nu er du rent sammen med hende. Jamen, det er da ikke min skyld, at jeg har blevet sat i gruppe med hende igen. Altså, jeg tror jeg. Jeg er blevet top. Du tager så lidt hurtigt, det var ikke så her. Kan I fise ind her? Ej, må vi ikke sidde på? Vi låne nøgler nogle nære og sådan noget bagefter. Hvis I husker at lukke lyset eller sådan noget, så er det godt. Okay, luk vinduet, og så det derfra. Jeg er ikke vildt til at kaste sådan en håndtag. Hallo, Sej, jeg kan ikke finde ud af det. Og så opfører jeg ham. Det er Okay, vist. det prøver vi at overholde. Det er lidt svært. Det skal vi nok gøre. Hallo, sådan bliver kraften sur. Hvordan får man den her bog deroppe? Hallo, hvordan får man den der bog? Hvad for en? Jeg vil gerne have bog til at stå deroppe. Deroppe, så tager du den bare længere ud. Nej, du tager den længere ud. Nej, det virker ikke. Nå, nu gør det. Det gjorde det altså ikke lige før. Stop, jeg gjorde det helt ud før.